I får lige lidt video her af Kajsa, der står herinde og spiser. Og det er løsdriften. Og der er højt til loftet. Og så kan vi lige gå en lille tur herude. Der har vi den gamle stald. Så har vi ved at lave et lortehus til møding. Og den mark, der ligger herude, den skal vandresporet udvides her sidst på sommeren, efteråret, hvordan det vil læse, når vi får tid til det. Næsten, at de kan gå rundt om stallen her, hvor der hænger nogle hønet. Der er græs på indersporet, som vi først bruger helt sidst på sommeren. Alt afhængig af, hvordan der vil læse i hul og så videre. Og lige nu har vi slået lidt af, som de har fået under hegnet en gang imellem. Der er nogle tisler, og der er nogle brændenælder og noget, som er gode sager for heste. Og ja, så har vi lavet nogle bakker. Nogle små høje, de kan løbe op på. Underlaget, det svinger lidt mellem sand og grus og græs og jord. Der er en sandplads heroppe, de kan rulle sig i. Her er en høj, de kan kigge helt over til naboen og se langt væk. Så er vi ved at, jeg planter lidt træer en gang imellem. Og de her, de er ved at komme godt i gang. Her er nogle frugttræer, som også fælder lidt, så der er æbler at finde. Og her er lidt, ja, birk, og der er noget sølvpige, poppel, lidt bøg, og her er der masser af hvidtjørn, og der er rosenhyben, de kan pille i. Der er altid noget at give sig til her. Der er masser af browsing, pil, de kan nippe i, og rødel. Så er der en sø, som er dyb nok til, at de kan svømme. Vi har haft nogen ude at svømme. Og det skal man lige have nerver til. Igen, så hænger der nogle net her. Vi laver noget hø eller brab inde på midtersporet. En dejlig sø her, som vi bruger masser af tid på at gå og nippe i kanten og gå ud og der, hvor det er lavest, og tage nogle af de vandplanter. Der kommer også en åkande der. Og igen her er også pil og piletræer, de kan gnuppe sig i og bide i. Igen en lille høj og sten, som de kan gå og søge ind imellem. Og de bruger masser af tid på det. Du kan se, nu går der en her. Jarpo, han går herom og græsser. Der er kommet gang i græsset igen. Og det kan man se. Så har vi noget halm, de kan få i ringene her, som de kan supplere med. Der er altid noget halm at finde. Der er plantet lidt en bøg. Jeg håber, der kommer kløpæl her. Så har vi et godt sted at give den fræser nedad. Elsker at tage en ordentlig galop her på den her lige strækning. Og igen, masser af ting at spise her i læhegnet.
Dumba kommer der her. Og her er et vildt æbletræ, som de elsker også i efteråret at gå ned og finde æbler. Så igen, de er i fuld ved gøre hestene. De går rundt og snuser og smager. Og ja, i stedet for at det er en kedelig flad mark. Der var lige nogle naboens heste. De står også derovre og kigger. De har tit meget glæde af hinanden henover ved siden af hegnet. Ikke henover hegnet, men ved siden af hinanden. Vilde kirsebær, kan jeg se. Ja, så kommer vi ned til et større stykke, og her har vi faktisk lavet en agility-bane. Der er et ovalspor også. Nu må det lige gro lidt til igen af græs, men der er agility-bane med vipper. Der er naturlige forhindringer. Der er en lille høj, der er bildæk og ja, alle mulige ting, man kan lave med sin hest. Og så har vi en rundel herinde, og så har vi en rigtig god ridebane her, som er drænet. Der er lys på om vinteren, og der er fiberbund. Her, den er 20x40. Så går vi rundt her, Hundene kender vejen her. Så er vi omme ved stallen igen. Den her blodbøn, den bliver passet af hestene. Her er frostfri drikkekar. Igen et gammelt æbletræ, som også fælder lidt. En tumlekasse, hvor man nogle gange putter nogle godbidder og noget i, noget hø. Så kan man rode lidt med det. Ja. Så er vi jo næsten rundt igen ved stallen her. Der er lidt her.